Hvordan er indeklimaet i dit hus? Forbedre dit indeklima med en central støvsuger. Bedre hygiejne. Ingen tung maskine på slæb. Lavere støjniveau. Ingen skrammer på paneler og fodlister. Støvsugning med 100 km i timen. Sådan installerer du en central støvsuger. Placer for eksempel maskinen på loftet. Start med udtaget, for eksempel i siden af et højskab. Støvsugerkontakten placeres uden på skabet. Rørene trækkes på loftet, og maskinen tilsluttes. Et udtag dækker op til 90 kvadratmeter. Forbedre dit indeklima med en central støvsuger.